Spanske skinker er gastronomiske perler med en lang og stolt tradition bag sig. For rigtigt at kunne nyde denne delikate spise, så er det vigtigt med en god og korrekt udskæring. Til en sådan udskæring skal vi bruge få, men vigtige ting. Vi skal bruge et stativ til at holde skinken, en såkaldt ramonero, og vi skal bruge knive, der er skarpe. En fleksibel fileterkniv til at skære de fine stykker, en bredbladet kniv og en kort og kraftig udbeningskniv, som har en skarp spids. Og så et strygestål, så vi kan holde knivene skarpe. Spanske skinker er delt op i 4 dele. Barbilla, på dansk klumpen, er det smalle, mest modnede stykke med mest rent kød og mindst fedt. Punta, eller tykstegen, er stykket, som er mest smagsfyldt. Masa, eller på dansk inderlåret, er kødfyldt og det mest saftige stykke. Til sidst er der codillo, eller skanken, som har en udsøgt smag og aroma. Spanske skinker skæres forskelligt alt efter, hvordan de skal spises. Skal den spises hurtigt, så vender man hoven opad og starter med at skære fra inderlåret. Vil man derimod være lang tid om at konsumere skinken, så vender man hoven nedad og starter udskæringen med klumpen. Vi starter vores udskæring med at skære et halvmåneformet snit øverst i skanken med den bredbladede kniv. Derefter fjerner vi sværen og det gule fedtlag fra det stykke, vi skal bruge. Sørg for at holde hånden væk fra knivens retning, så man ikke kommer til skade. Nu kan vi begynde at skære de tynde skiver af skinken. De skæres altid fra hoven og ud efter. Stykkerne skal være tynde, næsten gennemsigtige, og de skal være ensartede. Mellem 4 og 6 cm, så vi opnår den bedste konsistens og smag. Vi skærer indtil vi når ind til hoftebenet, som vi skal adskille fra resten af skinken med den spidse kniv. Når det er gjort, kan vi fortsætte udskæringen. Når vi når ind til knoglen i benet, så drejer vi skinken og fortsætter på den modsatte side. Vi skærer igen det gule fedtlag væk og begynder igen at skære tynde skiver med fileterkniven. Til sidst er der kun tilbage at servere skinkestykkerne, så de ser indbydende ud. Og så altså at spise de delikate godbidder. Velbekomme eller buen provecho.